er blevet 10 minutter over 8, at det brager på døren derop. Der er udgangsforbud efter klokken 8, og alligevel 10 minutter over 8, hvem kommer der bragende nu? Det gør Gestapo. Og der ser vi jo så i filmen, hvordan at de arresterer de her to. Den ene liggende nede på gulvet, når lige for sin syrenkaliumpille op og knuser den mellem tænderne og tager sit eget liv, så kan han i hvert fald ikke komme til at sladre. Det passer bare ikke med virkeligheden. Det er noget, Reiner Grasten laver i filmen, det er fiktion. Men den kunstneriske frihed har han jo. Og han gør det, som han selv siger, for at minde os om, at det var det faktisk mange frihedskæmpere, mange modstandsfolk, der brugte deres syrenkaliumpille og tog deres eget liv, for ikke at komme til at sladre om andre. Og derfor vil han have den ene af dem til at gøre det i filmen. I virkeligheden, der var der ingen af de to, der nåede det, og de ved alt for meget. Vidstengruppen har lavet en stor fejl. De har taget godt imod de her modstandsfolk her på krogen og i byen, men så efter de har været sendt ud i Jylland, så har Marius inviteret dem tilbage igen her til krogen, over i festsalen. God mad, underholdning, sammen med nogle andre modstandsgrupper, og dem har de lært at kende ved navn. Marius gør det i en god mening. Det er for at bryde dem lidt i den grå hverdag. Meningen er god nok, men nu sidder de under forhør ved Gestapo med baghovedet fyldt med navne på gode danske modstandsfolk. Og efterhånden som torturen den strammes mere og mere, ja, så røber de også flere og flere. Til sidst har de røbet 63 navne. Og det er ikke bare Hvidsten-gruppen, der er røbet, det er også Hornslet-gruppen fra Aarhus, det er Stoholm-gruppen fra Viborg, og det er Ranum-gruppen, og det er Års-gruppen. Det var fire grupper, som Hvidsten-gruppen havde sådan et bedst samarbejde med. Og efterfølgende, der bliver Hvidsten-gruppen udspioneret af tyskerne. Hvornår skal vi slå til på broen for at tage flest mulige i et hug? Og de finder ud af, at det skal være på årsdagen for gruppens oprettelse. Den 11. marts 44 slår de til her på kronen tidlig om morgenen og tager i alt 14 ud af de 16 medlemmer. De to sidste, de var ikke her på kronen, og for dem lykkes det at komme med toget til København over sundet til Sverige og i sikkerhed. Men de 14 ude i køkkenet tager de også Tulle. De tager også Gerda, der nu lige er fyldt 17 år. De tager også lillesøster Bitten på kun 13 år, og hun skal konfirmeres om 14 dage. Men der træder storsøster Tulle i karakter over for den tyske officer og siger, I tager da ikke børn. Og så slipper de Bitten igen. Så der sidder tre piger tilbage. Det er Gudrun, det er hendes yngste datter Bitten på 13 år, og så er det babyen i filmen. Den lille Gulle, der bliver revet ud af sin mors Tulles arme og smidt over til bedstemor. Og det er måske derfor Gudrun slipper. Det bliver jeg tit spurgt efter. Hvorfor slipper Gudrun? Hun er jo i høj grad med i det her arbejde. Og jeg må sige, jeg ved det ikke. Men det kunne være, fordi hun sidder med de her to mindreårige piger, hvor den ene kun er 2 år gammel. Det kunne også være, fordi tyskerne agter skal også fremover en gang imellem og slå sig ned på kroen, forlanger at få noget god mad serveret, og hvis man så har fjernet kromutter, ja, så kan I godt se, så er chancerne for den gode mad måske ikke knap så store. Så, ja. Yeah. Og lige en ting mere også, det kunne være årsag. På det her tidspunkt ned i Tyskland, der bor de meget sammen, flere generationer. Og der har vi både børnene og forældrene, men også bedsteforældrene, og der er det bedste mor, der er overhovedet. Så det kunne også være derfor, at de har taget hensyn til Gudrun. Jeg ved det ikke, men de tre piger sidder tilbage, og de øvrige 14, Aarhus arrest, masser af forhør,
og så går turen videre til Horserødlejren i Nordsjælland, og der har de det rimelig godt. Håber på, at de kan få lov til at blive der, til krigen er forbi. Det kan de ikke. De skal videre, Vestre Fængsel og i krigsretten. På et tidspunkt, hvor vi har lavet rigtig meget sabotage imod tyskerne, og Hitler, han er helt oppe i det røde felt, han er rasende. Han har givet sin stedfortræder her i Danmark, Dr. Best, besked om, nu skal du sørge for at få orden på det deroppe i Danmark. Og kan det ikke ske på andre måder, så er det henrettelser, så kan de lære det. Der kommer Vidstengruppen for. Skidt tidspunkt, og det ender jo også med, at ud af de 14, der bliver de 8 dømt til døden, og de 6 tysk fængsel eller koncentrationslejre. Og imellem dem, der skal til Tyskland, der er de 2 piger her fra krogen, Tulle og Gerda. Og de 6, de kommer hjem igen, alle sammen med livet i behold. Gerda, der er så ung, 17 år, hun kommer hjem noget før de andre. Men de øvrige 5, de er dernede i et halvt år. I slutningen af krigen, hvor forholdene de er aller værst, smitsomme sygdomme og sult og jeg ved ikke hvad, og selvfølgelig er de medtagende. Men de kommer hjem med de hvide busser. Og ja, vi kan lige tage den stærke pige Tulle. Hende derovre i Vestre Fængsel kommer ud sammen med lillesøster Gerda og skal vaske trapper. Og ser, at navnesedlerne på de andre celledøre er væk. Så er hun godt klar over, nu er gruppen henrettet. Så skriver hun et brev til Dr. Best. Nu kan han lige få hendes mening, kan han. Og det er jo om morgenen klokken 4, de er blevet henrettet. Og så er det op ad dagen, og måske den følgende aften eller nat, at hun får skrevet Tulle det her brev, men næste dags morgen, der er det kommet ud, at Vidstengruppen er henrettet, og der er det, hun afleverer brevet, og da hun afleverer det her brev, der kigger hun lige ud af vinduet, og der kan hun se skorstenen på Ørstedsværket. Uden røg, det har hun ikke set før. Nu har københavnerne hørt i radioavisen, hvad der er sket. De har nedlagt arbejdet. Der er folkestrejke, der er generalstrejke, de vil ikke mere. Heller ikke dem, der arbejder for tyskerne på de værkstederne med reparation af tyske biler. Så det her, det giver bagslag for tyskerne. Så meget, så der kommer kontraordre fra Tyskland af, ikke flere henrettelser i Danmark. Og det bliver der ikke i 7 måneder efter Vidstengruppen. Vi skal helt frem til den 21. 22. februar 45, der får vi en henrettelse igen. Men det kom det også til at betyde i 7 måneder, ingen henrettelser efter Vidstengruppen. Men den stærke pige Tulle, der skrev det her brev, da hun sidder nede i et fængsel dernede i Tyskland, nede i kælderen, ingen vinduer, ingen lys, fugten driver ned af vægene, mus og rotter løber over gulvet om natten. Og så sidder hun og tænker på, at hun har mistet sin mand, sin far og sin bror. Og min lille gulle, hvordan må hun have det? Men hun er jo hjemme ved bedstemor, så ved vi jo godt, så kan vi ikke få det bedre. Men der går det galt for Tulle. Hun kommer hjem med post. Traumatisk stresssyndrom, og det ved vi jo godt, det er noget, der skal afhjælpes her og nu hurtigst muligt. Men det var da bare ikke noget, det hed dengang. Det må Tulle selv klare, og Tulle hun klarer den blandt andet ved hjælp af flasken. Hun bliver alkoholiker resten af sin dage. Og sådan kom de hver for sig hjem med deres og slæve på resten af livet. Vi kan også lige tage den stærke vognmand derovre fra Råsted, Anders Svending, han kommer hjem og vejer 28 kilo. Men de kom hjem, alle 6. De dødsdømte, stykke papir i hånden, værsgo, skriv jeres sidste brev hjem,
og det skal være tjep. I skal henrette Simon tidligt klokken 4. Og så er det jo lige, man spørger sig selv, hvor i alverden får de ressourcerne fra til at få skrevet de flotte breve hjem, som de vitterligt får skrevet. Velvidende, at i morgen klokken 4, der er du ikke mere. Jo, det er jo det sidste livstegn, der kommer fra far til sin kære børn, eller fra manden til sin elskede kone. Og det skal ikke bare være farvel og tak. Der skal mere på, og det kommer der. Flotte breve. Der er to ting, der går igen i alle brevene. Den ene ting, det er deres tro. Vi ses igen senere. Den anden ting, det er stoltheden over at have været med til at udgøre en forskel i samarbejde med englænderne imod tyskerne, så fædrelandet Danmark måske alligevel kommer ud af 2. verdenskrig med lidt ære i behold. Og det gør vi jo blandt andet takket være modstandsgrupperne. For et halvt år siden, der havde vi den 29. august 43. Ja, der var det 75 år siden, vi havde 29. august 43. Og der sagde den danske regering nej til yderligere krav fra tyskerne. Det er det mest forsinkede nej i Danmarks historie. Men det kom efter pres fra modstandsgrupperne. Nu holder I. Nu siger vi nej. I udlandet, der anede de ikke, hvor de havde Danmark henne. Er vi med tyskerne, eller er vi med de allierede, England, Frankrig og Amerika? Nu kom der et nej. Natten mellem den 17. og 18. oktober, der laver Jørgen Røgl en ny jernbanesprængning derude ved Langå, hvor et tysk tog bliver afsporet. Det giver også genlyd i omverdenen. Begynder de at finde ud af, hvor Danmark står henne, takket være modstandsgrupperne. Og nu nærmer vi os så smart den 29. juni, og det er jo så igen, det er 75 år at få vidst den gruppens henrettelse. Og det skal jo selvfølgelig også mindes her på kronen, og det bliver der. Og ja, det er jo egentlig lidt af en hemmelighed endnu, men lad os så lige, der bliver i hvert fald også royalt besøg her ved den lejlighed. Så jo, vi må ikke glemme historien, som Pape også så fint sat her også herude i sin tale. Det er ingen selvfølge. Vi har meget at sige modstandsgrupperne. Tak for. Jeg tænker også lige på i slutningen af krigen, hvor englænderne med Montgomery kommer fra den ene side, russerne kommer fra den anden side. Hvem kommer først og befrier Danmark? Det får virkelig betydning for de kommende år. Montgomery, han kom lige et hestehoved før. Måske på grund af det gode samarbejde med modstandsgrupperne. Og ja, russerne, de kom først til Bornholm. Så tæt var de på. Og der bliver de et år, før vi kan få dem smidt ud. Og der har de i mellemtiden bumpet både Rønne og Nexø. Vi var på et hængende hår der, til at vi fik friheden. Men tak til modstandsgrupperne. Sønnen her fra Niels, sønnen her fra Krogen, Niels, han skriver i sit sidste brev, nogen må dø, for at andre kan leve. Og det sker det mærkeligt, at Marius han afleverer sit brev til den tyske soldat. Der siger han, ja han giver ham en krammer. Hvordan kunne han gøre det? Men han siger til den tyske soldat, det er slet ikke sådan nogen som jeg, vi har kæmpet imod. I gør bare jer sure og pligt, som I har fået besked på, oppefra. Nej, det er dem der oppefra, der vil tage vores ytringsfrihed og vores demokrati. Det er dem, vi har kæmpet imod. Og så slutter han for øvrigt af med Marius og sige, bare vent om 40 år, så omfavner dansk og tysk ungdom hinanden over grænsen i et fælles samarbejde. Ja, han sagde ikke noget om EU. Så afleverer Marius også sit brev, og nu bliver de gennet op bag i den tyske lastbil, og de ved, det er ude til Ryvangen. Der står en pæl og venter på os hver derude. Den skal vi bindes til. Der står 12 tyske soldater i en halvkreds udenom, og de har
8 stykker lærred, hvidt lærred med, klar til at sætte på brystet af de pågældende, så har de 12 tyske soldater noget at sigte efter. Men den tyske soldat, der følger med bilen derude, siddende ved bagsmækken, med sin skarplatte maskinpistol, klar til at skyde dem, der måske vil springe af i farten, han får et chok. De synger på vej derud. Det har han aldrig oplevet før. De er i den grad afklaret omkring det, der skal ske, og det er helt uforståeligt, men nogle af dem, de er ligefrem stolte over, at de skal dø for deres fædreland. Det må vi kalde for ægte modstandsfolk. Der var 2 sange, der skulle synges. Den ene, det er Marius' og efterhånden også Wisten Gruppens elskede sang. Jyden, han er stærk og sej. Og den anden, altid fredig, når du går. Og der ser vi også i filmen, hvordan de sidder der bag lastbilen, og Niels han starter på altid fredig, i anden vers, der er de ved at være med. Og så i tredje vers, indledningsordene for dig også, pappa der. Kæmp for alt, hvad du har kært. Dø, om så det gælder. Der er livet dig så svært, og døden ikke heller. Så kommer de derud, og vi får de her forfærdelige scener, hvor de 2 og 3 af gangen blev henrettet, og de 2 sidste, Marius og sønnen Niels, og der slutter filmen. Der er optaget 12 timer film. Det er skåret ned til 2 timer, og der vælger Reiner Græsten og Anne-Grethe Bjarup-Riis, så altså der skal deres film om Visninggruppen slutte. Men javel, ja, det er godt. Har I virkelig så lang tid endnu? Ja, men så var jeg lige ved kom til Egon. Ja, Reiner Græsten synes alligevel ikke, han er blevet færdig. Han er kommet så langt ind i den her gruppe der. Jamen, hvad var det egentlig? Det var noget med de hvide busser. Der var noget med nogen, der kommer hjem dernede fra. Hvor medtagende er de egentlig? Hvordan bliver deres liv fremover? Han bliver nødt til at skal lave en fortsættelse. Og det sidder han og arbejder med nu, manuskriptet. Og til den, og den skulle komme efter sigende i slutningen af 2020. Og den starter så sandsynligvis med de hvide busser. Og der var jo også enkelte af dem, der blev angrebet på forluften af, selvom de var malet og kalket hvide og med røde korsemblemerne på. Men det er der, han tager sit udgangspunkt i den måske kommende efterfølger af filmen. Ja, men virkeligheden, den fortsætter lige lidt endnu, for efterfølgende, så bliver de her 8 kugle ned derovre i Ryvangen, hul i jorden dækket til, men lidt tysk grundighed er der med i det. Ved hver gravsted, der bliver sat en pæl ned med et nummer på, og ved foden af pælen en flaske med en seddel i med data på vedkommende, eksempelvis navn, og det var godt. For så kunne man, hvis man ønskede det efter krigen, grave dem op igen, hvis man gerne ville have dem genbegravet derhjemme. Og ud af de 197, der bliver begravet over i Ryvangen, der ønskes alligevel efter krigen cirka halvdelen af dem gravet op igen for at blive genbegravet derhjemme. Og imellem dem er Visninggruppen. De bliver gravet op. 2,5 måned efter krigens afslutning kommer i hver sin kiste, vi ved hvem der er hvem. Og så er der en fantastisk flot bisættelse og minderhøjtidelighed over i Grundtvigskirken i København. Stuen er fyldt, kongeparet er der, regeringen er der, og efter den flotte ceremoni, så bliver de 8 brændt. Og så kommer der 8 urner med deres aske til Randers Banegård, igen fyldt med mennesker. Vi kan næsten ikke få øje på den smuk pyntede bil, der holder og venter på at få urnerne ind bagi, men det får den, og så er det allersidste køretur. Fra Randers til Hvidsten, og da de kommer til den første bygning herude ved bygrænsen, det er Hvidsten gammel skole, der standser bilen med urnerne op.
for at give plads til 6 hvidklædte piger fra 6. og 7. klasse, som nu går ud foran bilen med urnerne, hver med deres blomsterkurv under armen, og så strøger de blomster foran bilen med urnerne op igennem Hvidsten. Da de kommer her til kroen, stopper de lige et par minutter. Her er der mødt mellem 300 og 400 af lokalbefolkningen. Og så går turen videre med blomsterpigerne foran 100 meter længere op ad vejen. Der har vi Mindelunden, og derop står der mellem 3 og 4.000 mødt op for at vise gruppen den sidste ære og respekt. Og deroppe ved Mindelunden, der er rejst den store sten med de 8 navne, og i det firkantede bed, der er foran stenen, der bliver der nedsat 4 urner i hver side. Og vi ved også, i hvilken rækkefølge de er sat ned, sådan at man som pårørende kan lægge sin buket præcis over den urne, man ønsker. Og det er ikke bare en mindelund deroppe, det er en mini-kirkegård. Det var provst Exner, der indviede det i sin tid, og det er vores nuværende præst, der har tilsynet med, at det ser ordentligt ud deroppe. Og så er der samtidig nogen, der spørger efter her til sidst, hvad med Gudrun, hvordan klarede hun den? Og vi må jo selvfølgelig ikke glemme de andre enker. Men Gudrun har mistet både mand, søn og svigersøn. Hun har haft 2 piger i tyske lejre og fængsler. Vidste ikke, om de kom hjem igen eller ej. Det gjorde de så heldigvis. Og de hjalp deres mor i køkkenet de første par år efter krigen. Men Gudrun, hun er den stærke, stolte, gudfrygtige jyske kvinde, der siger, sorgen kan tæmmes, bare man har noget at rive i. Og så det havde hun med at rive bogen videre. 2 år efter krigen, der rejste hun den store gule bindingsværksbygning herude. Det er gæstefløjen med de 5 dobbeltværelser til overnattende gæster. Hun ville egentlig have lavet 10 værelser, men hun kunne kun få 5 radiatorer. Ja, det skulle jo være varmt på værelserne, så det. Og så siger jeg til Søren, jamen Søren, så må du jo bygge til. Nej, det må jeg ikke for fredningsmyndighederne. Nej, det hele er fredet. Men han har dog alligevel fået lov til, da han har det samme samlergen som sin oldefar. Han samlede bare på gamle hesteredskaber. Han havde ploven og harven og slåmaskinen og radrenseren, høvenderen og hvad de nu ellers hedder alle sammen. Og dem ville han gerne lave en udstilling med foran den gamle kustal, som også skulle renoveres og se ud nøjagtigt, som den gjorde der i 30'erne og 40'erne. Men det koster at renovere fredede bygninger. Så han skrev lige et pænt brev til Justina og A.P. Møllers Mindefond til kulturelle formål. Der er penge i kassen. Det kunne da være, at de lige ville hjælpe lidt til her. De synes, det var en god ting, han havde gang i. Men så synes de godt nok, at han i laden skulle lave en udstilling om 2. verdenskrig med krumtappen omkring Hvidsten-gruppen. Og den er Søren jo helt med på, at især da hvis A.P. Møller sådan lige vil hjælpe lidt til økonomisk. For nu har budgettet lige oversteget 4 millioner. Heldigvis A.P. Møller 2,8 millioner. Lund Fonde 300.000. Så er der 1 million tilbage til kromanden. Men sådan sagt i al beskedenhed, at det har været godt, især efter krigen, der har virkelig været rønt på her. Jeg tror, Søren klarer den. Ja, så fik vi renoveret de 2 sidste bygninger. Alt det andet, det havde den været igennem. Så fint, der fik vi museet, der er under, stadigvæk under opbygning. Der skal mere på, men jeg kan se hver gang, jeg kommer over nu, er der lige kommet lidt mere igen, så det er fint. Jo. Gudrun, hun driver krogen videre, og da Marius ville være blevet 60 år, der rejser hun den smukke mindesten for ham herude lige nord for havesalen, tæt ved hvor vi stod, da vi hørte på din tale der, pappe. Der fik hun Gudrun rejst den, når hun fik kunstneren Knud Nellemose til at lave det flotte relief. Og jeg ved ikke, de af jer, der har været henne og set den, jeg tror, I vil sige, at ja, har ikke overdrevet, når jeg sådan lige beskrev Marius' næse,
den har han også fint fået med derude. Og så står der nedenunder det sidste vers fra Jyden, han er stærk og sej. Gudrun driver krogen helt frem til 1972. Det er mange år efter krigen. Og der dør hun i en alder af 81 år gammel. Og så er det babyen i filmen, den lille Gulle, der i mellemtiden er vokset op og gift med kromanden Karl, der nu overtager krogen. Så der springer vi en generation over. Og Gulle og Karl, de driver krogen frem til 99. Og så er det en af deres fire børn, nemlig Søren, der nu driver krogen videre sammen med sin kone Christina, der stammer derop fra Torsted derovre på Vedersøkanten. Og de er begge to, ja, hvad er de sidste i 40'erne, de er masser af gode år foran sig. Men til sin tid, de har fem børn. Mån ikke, der skulle blive en lille fin. Ja, jeg kan se den ældste af børnene, Malene, hun er 20 år gammel. Hun har i flere år været i folkedragten og serveret i øjeblikket, da hun er i Australien og passer børn. Men den næste, det er Peter. Han var her lige for lidt siden og hjælpe til også med serveringen. Og så har vi de to næste, det er dem med kongenavnene. Det er Frederik og Christian. De står ude i opvasken. Ja, de er på vej. Sådan. Jo, så. Men ellers vil jeg sige, at det I har lagt øre til her, det er det, jeg kalder for sådan en regulær, god, gammeldags historietime. Og jeg er selv gammel historielærer. Inde fra Blikkerskolen er herinde, hvor jeg har været i 42 år. Og en af mine gamle elever, det er som en kromanden. Og han sagde til mig her for 13 år siden, han sagde, kan vi ikke lave lidt arbejdsfordeling? Og jeg synes ærligt talt, jeg havde haven nok at passe derhjemme, så den var jeg ikke lige med på. Jo, så uddybede han det, så han ville da fortsætte med at lave maden. Vi sagde, jeg ville fortælle historien. Og jeg ville i hvert fald ikke bytte med ham. Det blev historien. Ja. Yeah. Hvis der er nogen af jer, der sidder med et spørgsmål, så har jeg fået at vide, at der er 5 minutter endnu, har det ikke sådan? Ja. Så er I velkommen til at spørge, det kunne jeg lave til filmen eller til noget af det andet. Hvorfor blev det Hvidstengruppen, man laver den her fantastiske film om? Var der ikke så mange andre grupper, der fortjente det lige så meget? Jo, helt bestemt. Men Hvidstengruppen var den gruppe, der fungerede længst. Det var den gruppe, hvorfra der var flest, der blev henrettet. 3 fra den samme familie. Og det sted, hvor det udgik fra Hvidsten Kro, ligger jo der og ligner sig selv klar til optagelse. Det eneste, de skulle lave om på, det var de hvide streger derude på landevejen, de lige skulle have slettet. Og så fik grøftekanterne lov til lige at gro lidt op. Og så har vi lige Reiner Græsten, der er på vej fra København sammen med sin kone, Tove. De skal op til hans søster deroppe ved Hadsund, der fylder over. Og da de så kommer til Randers, så viser GPS'en forkert. De sender ham ud af Mariagervej, og han skulle jo have været ude af Hadsundvej. Men så kommer de til skiltet, Hvidsten. Åh, siger Reiner til sin kone Tove, ved du hvad? Det er jo den gruppe, jeg i så mange år egentlig gerne har ville lave en film om. Og 200 meter længere frem, der ligger kronen. Tove, vi skal ind og have en kop kaffe og et stykke lavkage. Og inden de tog herfra, så var tanke blevet til handling. Nu skulle han have lavet sin film. Og så er det jo lige, jeg tænker, hvis ikke den GPS er vist forkert. Ja. Det her er jo 4. forsøg på at lave en film om Hvidstengruppen. Men vi må jo nok sige, at der lykkedes det. Ja. Ja. Meddeles det, at Montgomery har oplyst, at de tyske tropper i Holland, Nordvest-Tyskland
og i Danmark har overgivet sig.